Henrik Kolding Designskole er fantastisk kreativ. Det er dem, der har udviklet denne her specielle vogn. Hvad går det ud på? Jamen, det er jo et specielt køretøj, der er udviklet til park og vej i kommunerne, for eksempel boligforeninger og sådan ting, som Designskolen har udviklet i samarbejde med Træffer, som står bag triplen. Så det er et miljørigtigt køretøj til park og vej, støjfrit, så når man kører rundt i det åbne landskab, så støjer man ikke, og man forurener heller ikke. Er kørt på benzin eller diesel? Det er 100% eldrevet køretøj på 45 km i timen, som kan laste omkring 200 kilo. Og det er derfor, at du er glad for den, fordi du kommer fra et elselskab? Ja, lige nøjagtigt. Vi kommer fra et energiselskab, hvor vi går ud fra vores målsætning, det er at gøre noget for miljøet og klimaet. Så det er, at vi blandt andet lanceret det her køretøj. Men hvad har proceduren været? Er det sådan, at I er kommet med et ønske til de studerende på Designskolen? Ja, det har vi. Vi har givet dem platformen, som vi har udviklet, og så har de prøvet at komme med nogle idéer til, hvad den ellers kunne bruges til, den her platform. Så der har været et helt hold af industrielle designstuderende, som er kommet med nogle bud på, hvad kan triplen ellers bruges til. Og så har de været kreative og lavet alle mulige forskellige vogne. Det har de i hvert fald. Så der står inde i containeren herovre til højre, der står 6 forskellige forslag til, hvad sådan en triplen ellers kunne bruges til i fremtiden. Og hvad kan TV2 bruge sin sådan vogn til? Jamen TV2, de bruger den til at køre rundt med alle deres grej, for eksempel. Den, der står herovre, den kører hos TV2. Og de er enormt glade for den, fordi den er så agil. Den kan komme ind alle steder, det kan de ikke med en varevogn. Så de har været rigtig glade for den herovre, og kører også rundt lige nu.